Ice, Heat, Breathe, Repeat, det er titlen på min nye YouTube-kanal, hvor jeg inviterer spændende gæster ind til en snak om netop isbadning, saunagus og breathwork. Noget, som jeg selv personligt har haft rigtig meget gavn af og fortsat har. Det hjælper på mit humør, det hjælper til at gøre mig en bedre udgave af mig selv, og det er derfor, jeg gerne vil inspirere dig til at prøve nogle af de her ting af selv. God fornøjelse. Vi er i dag nede ved Surf Agency i Aarhus, hvor de er eksperter i stand-up paddle. Og så har de det her super lækre wellnessområde med vildmarksbade, med isbade og med sauna. Jakob Clausen er 5. generations indehaver af Clausens Fiskehandel. Han er yderst populær på Instagram, og så er han et både ærligt og modigt menneske, hvorfor jeg har glædet mig meget til at tale med ham. Så er vi nået til det punkt nu, hvor du skal vælge en af de her 2 kuverter. Vi har en rød og en blå. Du kommer ikke til at finde ud af, hvad der var i den anden. Så jeg tager det jo den blå. Jeg ved jo, det er psykologisk, at du har gjort den blå, og så vil jeg tage den. Og så jeg har kørt den, hvad er det, han hedder ham der, Jan, et eller andet, ham der, ja, der manipulerer. Ja, lige netop. Ja. Og blå her, der er blå hele vejen. Ja, lige præcis. Det er en dejlig lyd. Skål for satan. Ja, det er dejligt. Skal jeg åbne? Ja, du må gerne åbne. Så tænker jeg lige, vi starter der. Nu begynder jeg at tænke over, hvad der har stået i den røde konvolution. Ja, selvfølgelig gør du det. Hvem er Jakob Clausen, hvis vi fjerner alt, hvad der har med dit virke som fiskehandler at gøre? Ja. Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg havde været iblandt de mange unge mennesker, som ikke kan finde ud af noget som helst. Så min far har jo aldrig nogensinde vil have, at jeg skulle være fiskehandler. Har han sagt det? Ja, altså det har jo altid stået ham meget nært, at hvis vi skulle blive fiskehandler, så skulle det være os selv, der tog den beslutning. Grunden til, at jeg overtog forretningen, fordi min far blev syg, og så overtog min svoger og søster og fætter forretningen. Og da de har haft den i 5 år, der gik det ikke særlig godt. Og da de så har haft det i 5 år mere, der gik det endnu dårligere, og det betød, at min far, kan man sige, den pension og det otium, han havde sat sig for, at han skulle til at leve, jamen han blev nødt til at begynde at lægge private midler ind for at få det til at køre rundt. Så derfor overtog jeg forretningen, fordi jeg var træt af at se, at far han var presset. Og man kan sige, der har det jo nok startet et eller andet sted, at der følger også, at hvis der skal gøres noget ved det her, så bliver jeg nødt til selv at gøre noget ved det, fordi nu har det stået på så længe, og der sker stadig ikke en skid. Så hvis vi skal ændre på noget, jamen så vil jeg gerne ændre på det på min måde. Var det så lidt mod din vilje? Altså havde du gang i noget? Var du på vej i en anden retning på det her tidspunkt? Altså, jeg ville gerne have været journalist, jo. Du har skrevet en bog? Jeg har skrevet en bog, ja. Altså selvudgiver. Men jeg brugte 1,5 år på at skrive en bog, som jeg har udgivet. Og leget lidt med det, fordi jeg har altid, kan man sige, haft en... Enten vil jeg være journalist, eller så vil jeg være filminstruktør. Og begge to i et eller andet henseende af, at det skulle være noget, der formidlede. Altså filminstruktør, så skulle det være noget i sådan dokumentarregi. Og hvis det skulle være journalist, så skulle det være et eller andet dybdegående, som virkelig gik efter at få de store historier frem. Og det er jo nok også det, som jeg bruger ekstremt meget i min dagligdag som fiskehandler, er jo netop den interesse i at prøve at formidle og gøre folk lidt klogere på vores emne. Så det er klart, den drøm sagde jeg jo lidt farvel til, men jeg vil så sige omvendt, så har der jo åbnet sig en verden for mig, som jeg slet ikke regnede med. Altså, jeg har jo aldrig tænkt tanken, før jeg blev 21 år og overtog forretningen, at jeg skulle være fiskehandler. Og jeg tror det også, at i den frygt for at bare være en, der står og skærer en fisk og sælger en fisk hver eneste dag, så har jeg prøvet at bygge det op til også at være det på den måde, som jeg kan være i. Og det har jo været på godt og ondt. Altså. Ja, men altså... gerne 2 minutter. Okay. Har du mod på det? Jamen, jeg kan jo gøre det. Jeg hopper op, hvis det bliver for koldt. Det gør du bare. Det har vi også snakket om. Vi kan tage det i flere takes. Men ellers... Og så lave sådan en fraklip, hvor man ser, hvor mange gange vi bevæger os ud af det igen. Nu har vi siddet dernede i 15 minutter. Okay. Jamen, jeg tænker, vi bevæger os ned, og er det ikke sådan lidt, at gæsten skal have lov at vælge? Nej, det skal man ikke være. Man skal ikke have crocs på. Man skal ikke have crocs på. Vil du
Vil du, eller skal jeg? Kan du ikke gå i først? Jeg går i først. Så kan jeg se, hvordan man gør. Lige præcis. Okay, og så skal vi se. Ja, det er guf. 3. Skal man længere For ned? 3, så skal vi herned til. Jeg kan ikke mærke mine ben. Er du klar? Jeg kan heller ikke mærke mine ben. Er du klar? 1, 2, 3, nu. Det er fandme stærkt, det der. Skal man blive ved med det her? Ja, det skal vi blive med. Og så kører vi. Skal jeg læse det? Er du blevet en lykkeligere menneske? Kom ned i det her isvand. Nej. Er du blevet en lykkeligere menneske at have fået børn? Det synes jeg. Jeg skal svare. Nå, ja eller nej? Ja. Blev du nogensinde træt af at spise fisk? Ja. Betragter du din krop som et kunstværk? Nej. Kunne du have gjort karriere som politiker? Ja. Kan du klare 1 minut mere i? Jamen, er der nogen, der tager tid overhovedet? Hvis du spørger mig, hvem jeg er i dag, og jeg ikke er fiskehandler, så vil jeg jo sige med det samme, at jeg er far. At du er far, ja. Altså, det er jo det, det er jo det, der betyder allermest for mig, og det er også det, der gør, at jeg hver dag ikke opholder mig måske den time ekstra på havnen, som jeg kan, hvis det var, fordi at jeg vil hjem til min familie. Havde du spurgt mig for 5 år siden om det, så havde jeg sagt, det kan du spørge Mathilde om derhjemme, jeg skulle ikke have børn, før jeg blev 35, i hvert fald, og jeg måske 1, hvis jeg var heldig. Og nu har du 3, og du er? 3 børn inden for 3 år, 3,5 år, og en hund, og vil gerne have flere. Altså, jeg elsker at være far, jeg elsker at have børn. Så det kærlige i det betyder rigtig meget for mig i dag. Så den bog, jeg udgav, er jo også 100% indblik på et eller andet filosofisk spørgsmål om, hvornår er vi egentlig den eksistens, hvornår er vi det menneske, vi er, hvornår er vi glade, hvornår er vi lykkelige, og sådan meget sjovt, så er det jo faktisk, den slutter jo ud faktisk med at konkludere, at det første er, når man får sit første barn, at man sådan kan slappe af, fordi nu har du sådan for evigt din eksistens i det her individ, og nu er det, du skal lægge din livskraft i. Det er meningen med livet, ja. Det er at viderebringe. Og det skrev jeg jo om, da jeg var 16, med en tanke om, at jeg aldrig skulle have børn. Men alligevel med den tanke omkring, at det højst sandsynligt nok er det, der gør, at man bliver lykkelig og glad. Hver eneste dag, når jeg kører på arbejde, så forsømmer jeg det derhjemme. Tænker du det? Ja. Og når fordi du ikke er hjemme? Fordi jeg ikke er hjemme, og det er mest til Mathilde. Mathilde, hun kan sagtens klare det, men du ved, man ser bare tit det der med, at folk så bliver de skilt 15 år efter, de har fundet sammen, fordi de har aldrig brugt tid på hinanden. Ja. Så for mig handler det faktisk mest om at bruge tid med Mathilde, for ikke at stå om 10 år. Min far han er blevet skilt 3 gange, eller han er blevet gift 3 gange, skilt 2 gange. Og det giver simpelthen ikke den forretning, den skal koste mig det samme, fordi man bruger den mængde af tid. Så jeg slås jo hele tiden med en balance mellem, jeg må helst ikke forsømme min familie, men jeg må heller ikke forsømme min forretning, fordi hvis jeg ikke er til stede der, jamen så kan det også gå en vej, og det er nedad. Og den balance skal man jo finde hver evig eneste dag, og finder den nok aldrig, tror jeg. Men på det punkt, på den vippe der, hvor jeg står her i midten, der er jeg sådan rimelig glad og tilfreds. Men det gør også, at det er meget sjældent, at jeg springer fra vippen og for eksempel går en tur i biografen med mine kammerater, eller løber en tur, eller ekstremt træt af, at jeg ikke... I gamle dage var jeg meget op på at træne og gøre ved og sådan noget. Jeg kan til nøds op i mit hoved få mig selv ud at løbe 3 gange om ugen, og det er det. Jeg kan simpelthen ikke holde pace i noget andet, fordi det stresser mig helt sindssygt. Jeg har jo valgt at markedsføre min egen forretning med mit eget ansigt hver evig eneste dag. Du er ansigtet udad til. Ja, så når kunderne kommer ned, så har de jo en forventning om, de ser mig. Helt sikkert. Og det er jo nok den, jeg slår sig allermest med. Fordi jeg ved godt, når jeg kører hjem for at passe min familie kl. 12, så kommer der nogen ned og sådan, hvorfor er Jakob aldrig på arbejde? Og er han bare sådan en cirkusklovn, der gøjler på tv, og så tager han hjem og sådan, altså... Den har jeg sådan accepteret, at det er der nok nogle mennesker, der tænker. Men jeg kan ikke få det til at køre rundt på andre måder. Og så må de jo tænke, det er mig. Men så er det jo så det vigtigste, at jeg har en forretning, hvor mine ansatte griber, når de kommer ind og gør det ordentligt. Forretning, det skal være sådan, som jeg gerne vil have, det skal gøres. Det skal ikke være sådan, som samfundet dikterer, eller som trenderne dikterer. Altså, fordi, som så hellere gå ned i nummer hjem, eller? Ja, det vil jeg et eller andet sted hellere. Ja. Altså, som det er lige nu, så er det jo også det der udgangspunktet. Hvis der kommer en lort i morgen, altså,
så driver vi jo en forretning i dag, der ikke er rentabel mere end 0. Går lige 0. Altså går den i 0, så er jeg glad og tilfreds. Ja. Laver vi 100.000, så synes jeg, det er meget fint. Men det gør jo også, at der ikke er nogen, der skal stå af hver år, der koster 100.000, fordi så kommer vi ikke til at generere penge. Og det er jo det, kan man sige, der er svært nu, når du har valgt at smide en omsætning ud på 1,5 million, sikkert hver eneste år. Den bane, jeg har lagt, er jo ikke lagt med alle mulige analyser af, hvis det går den her vej. Cost-benefit. De der spørgsmål der, sige ja til det her eller nej til det her, sådan har jeg jo ikke siddet og kigget på det. Jeg har gjort det sådan her, fordi jeg har jo selvfølgelig taget en vurdering af, at vores forretning kan leve uden. Ja. Hvis vi selvfølgelig lærer folk at sælge eller købe de 10%, vi smider fra. Ja. Og jeg kan jo gøre det, fordi at jeg nok et eller andet sted har lidt krudt i røven. Mathilde synes jo, at jeg skal testes for ADHD, og det er min mor begyndt så småt at gå med til. Så jeg gør det jo 100% med hjertet. Og det er også derfor, at jeg er sådan, hvis det ikke kan køre, så vil jeg hellere have, det lukker på den måde, med vores forretningsvision og vores forretningsnavn, at vi lukker, fordi det ikke kan lade sig gøre at drive på den måde, end at vi ikke har forsøgt at gøre det. Og når jeg skal hjem til mine børn og kigge dem i øjnene, så kigger jeg dem heller ikke 95, jeg kigger dem ikke 100% i øjnene, fordi dengang der vidste jeg jo godt, at det far han gør på arbejde, det er ikke det far han 100% gerne vil. Og derfor blev jeg jo nødt til sidst at smide det lort væk fra hylderne, fordi det åd mig op, når jeg kiggede mig selv i spejlet. Jeg håber, det har været en okay oplevelse. Jamen det har det. Jeg var nervøs. Altså, da kørte han ned der, sådan, shit, jeg trækker jer til at skulle ned i sådan en isbad. Det har jeg aldrig dyrket i det store. Nej. Men lige nu er jeg glad. Okay, jamen det er godt at høre. Så fordi det næste, jeg selvfølgelig vil spørge dig om, det var, hvem skal jeg så have med som min næste gæst? Altså, jeg har jo tænkt på en, der kunne være sjov. Ja. Også sådan lidt en Aarhus-dreng. Ja. Og en ven af huset, så det skal man huske at sige, men det er jo ikke derfor. Men Jon, som jo Jon Daniel Edelund, som jo er, jeg tror i dag, der bliver han kaldt Pizza-Jon. Yes. Okay, ja. Nu ved jeg med på, hvem du er. Ja. Tidligere deltager i baglysten, men så har han jo gået all in på pizza. Ja. Altså som sådan fuld skrald. Og han er en rar fyr. Okay. Og han er også sådan en, der godt lige kan lide at komme i, jeg tror godt, han kan lide at komme i sådan en isbalje der. Okay, altså han dyrker det selv nu, tror du? Jeg ved ikke, om han dyrker det. Det tror jeg ikke, han gør, men han kan godt lide det. Han kan godt mærke på, om han kan lide det allerede nu. Perfekt. Ja, men den anbefaling, jeg har givet videre, det får du sgu tak for, Jacob. Det er om, men. Kanon. Tak for det. Vi snakkes. Det gør vi. Det gør vi. Godt. Hej.